Se. Ja, og nu er han ved at lægge, papas. Ja, der er han. Ja, det er også ham. Nu har han gravet. Ja, der er 4 af ham. Og han har gravet, og nu lægger han papas. Han lægger papas ned i jorden, og Gattu han kommer der, og vil give ham, og vil hjælpe ham med at vande, og rive og alting. Men så går de i vejen, og så skal du bare se hvad der er der. Mille, den er grøn. Ja, den er grøn, ikke? Og se, der kommer en myre. Og se der, hvem der kommer gående der med en lille vogn med løg på. En lille mus. Og se, der er en pusser. Og så La pica. ja, la pica, ja. La pica, la pica. Se, der bor fuglen op. La pica. Se, der bor Pio deroppe. Og se, Pio der har jo nogle huevos. Kan du se det? Ja. Nå, men se, nu sker der jo noget, for hvad er der derovre? Prøv at se, hvad der er der. Vacas. Ja, vacas. Og flores hermosas. Ja. Gul. Ja, og rød. Nå, se nu, hvad der sker. Nu har de lagt kartofler, men hvem er det, der kommer og tager alle kartoflerne? Det er alle guaguaerne. Silja? De går lige ind i haven, hvor han lige har lagt papas, og nu går alle hønsene og tager det hele. Og se der, se Kat, han hiver et af hønsene i benene. Gå ud, gå væk, det er vores papas. Kan du se det? Silja, se op. Kan du sige hola, papá? Hola, papá. Te quiero mucho. Te quiero mucho, papá.